Første spørgsmål lyder: forklar ud fra Le Chateliers princip, om udbyttet af ammoniak bliver størst ved højt eller lavt tryk. Udbyttet det bliver størst ved højt tryk, da, som vi kan se her i reaktionsskemaet, der er flest molekyler på reaktantsiden. Ved netop at lave ammoniak under højt tryk, så laver vi et indgreb, som netop tvangsforskyder ligevægt mod højre for at mindske effekten af det her indgreb, der er lavet i ligevægten. Andet spørgsmål, det er, hvorfor er det kun ammoniak og ikke dinitrogen og dihydrogen, der kondenseres i kondensatoren? Jamen, som vi kan se hernede i tabellen over kogepunkter, så har ammoniakken det højeste, vil jeg jo nok kalde det i hvert fald, det højeste kogepunkt. Det koger allerede ved minus 33 grader Celsius. Det vil sige, når vi køler i kondensatoren her, når vi køler gasblandingen ned til 0 grader, så vil ammoniakken kondensere herinde og blive udtrukket. Og så kan vi sende dihydrogen og dinitrogen en gang mere rundt her i systemet. Så det er simpelthen hvorfor. Tredje spørgsmål, det hedder: anvend ligevægtsloven til at forklare, hvilken virkning ammoniakkondensering har på udbyttet af ammoniak. Jamen, her i kondensatoren, når ammoniakken den forsvinder, så bliver koncentrationen mindre. Vores tæller her bliver altså mindre, og så bliver vores ligevægtskonstant også mindre. Så det vil sige, når vi trækker ammoniak ud af her ved kondensatoren, så rykker vi ligevægten mod venstre, og vi ender altså op med flere reaktanter end produkter. Men det er jo så her, hvor vi netop gør det under højt tryk, så er vi med til at tvangsforskyde det hele mod højre igen. Så det er sådan et lukket kredsløb her, hvor vi bare tilføjer noget mere dinitrogen og noget mere brint, og så kan man sådan set køre det rundt her. Fjerde spørgsmål, det lyder: forklar ved hjælp af Le Chateliers princip, hvorfor forholdsvis lav temperatur giver det største udbytte af ammoniak. Jamen altså, vores reaktion den er jo eksoterm, og derfor så går den mod højre. Og det er også derfor, den bør foregå ved lav temperatur for at øge udbyttet af ammoniak. Men hvis temperaturen den er for lav, så bliver reaktionshastigheden også for lav. Så i sådan nogle systemer her, der er en passende temperaturen i reaktoren altså på omkring 300-550 grader Celsius. Det femte spørgsmål, det er: hvorfor er det mon vigtigt at bruge en katalysator i forbindelse med ammoniakfremstillingen? Ja, men det er det jo for at øge reaktionshastigheden, fordi fremstillingen af ammoniak, det er faktisk en meget energikrævende proces. Men ved netop at bruge en katalysator, så har man mindsket den energi, det kræves for at fremstille ammoniak, og det foregår også hurtigere. Så ja, det sparer jo mange penge i det lange løb. Så det vil sige, det var det i hvert fald.